Dette screencast omhandler oxidation af alkoholer, og i dette tilfælde er det oxidation af propanoler. Formålet med forsøget er at gennemføre en oxidationsreaktion og efterfølgende analyser af alkoholen. Vi starter med noget teori. Vi skal lave enten en oxidation af et primær eller et sekundær alkohol, og det er enten et propan-1-ol eller propan-2-ol. Jeg vil først lige fortælle, hvad der karakteriserer et primær eller et sekundær alkohol eller et tertiær alkohol. Det der karakteriserer alkoholer, det er at de har en OH-gruppe. OH-gruppen den er så bundet til et C-atom, og det der så karakteriserer om det er en primær alkohol, det er hvor mange C-atomer der er bundet til det C-atom, som har bundet OH-gruppen til sig. Her kan vi se at C-atomet har bundet et C-atom, det vil sige det er et primær alkohol. Ved det næste der ser vi at det C-atom som har bundet OH-gruppen til sig, har bundet to yderligere C-atomer, det vil sige det er et sekundær alkohol. Hvis det er et tertiær alkohol, så har det C-atom som har bundet OH-gruppen til sig, bundet tre C-atomer, det vil sige det er et tertiær alkohol. Men vi skal lave en oxidation, og man kan kun oxidere et primær eller et sekundær alkohol. Jeg vil starte med at fortælle lidt om en oxidationsreaktion af et primær alkohol, og i dette tilfælde vil det selvfølgelig give mest mening at tage propan-1-ol. Vi har propan-1-ol hernede med den klassiske OH-gruppe. Hvis man skal oxidere det, det vil sige at man fjerner et H fra C'et og H'et fra O'et. Oxidation sker så ved at der kommer en dobbeltbinding til O, og så er der selvfølgelig stadig bindingen til H'et. Det der hedder oxidation, det er ligesom der sker en eller anden form for oxidation, det ligger lidt til oxygen. Så det vil sige der sker en ændring i form af oxygenatomet. Det kan enten være ved en dobbeltbinding eller man tilsætter et yderligere oxygenatom. Det her det kalder man en aldehyd, da det har en dobbeltbinding til O og en C og et H-binding. Og her i dette tilfælde vil det kaldes et propanal, eller den hedder propanal. Så kan man oxidere aldehyden, så det der til allersidst kan blive til en carboxylsyre. En syre har selvfølgelig dobbeltbinding til O og OH-gruppen. Ja. Og den kaldes så propansyre. Så har vi vores sekundære alkohol. Det er stadig propan vi bruger, og det er så propan-2-ol, fordi det er bundet til nummer 2 carbonatom. Det kan vi så oxidere, og det bliver så til en keton, det vil sige at den har ikke noget H, der er bundet til C-atomer, men kun en dobbeltbinding til O. Og det hedder så propanon her. Ja. Fremgangsmåde. Vi har vores forsøgsopstilling, som vi ser herovre til højre. Desværre ikke noget rigtigt billede af det, men det er i hvert fald nogenlunde sådan her den ser ud. Vi har fået udleveret en blanding, som det vil sige vores væske, hvor der enten indeholder sådan noget propan-1-ol og propan-2-ol, og sikkert også noget vand. Først skal vi destillere det, det vil sige at vi skal have opvarmet væsken, og så skal vi have fået alkoholen ned i et reagensglas. Nu må jeg selvfølgelig ikke lige huske hvad det her det hedder. Det hedder selvfølgelig en konisk kolbe. Ja tak, en konisk kolbe. Det vil sige at vi opvarmer væsken, og så får vi vores destillat i sidste ende. Vi opvarmer væsken ved vores varmekappe. Vi har et termometer, og det gode ved det her det er at grunden til at man destillerer det, det vil sige at man får en så ren alkohol som overhovedet muligt ud i sidste ende. Opvarmningen sker på et interval mellem 75 og 85 Celsius. Og da alkoholer koger ved et lavere kogepunkt end vand, så er det selvfølgelig perfekt at vi kan holde den og så få det ud her. Hvis vi kigger i vores databog, så kan vi se kogepunktet for propan-1-ol og propan-2-ol. Desværre er der ikke noget for propan-1-ol, men kogepunktet for propan-2-ol er 82,3, og der vores intervaller mellem 75 og 85 ligger det egentlig meget godt op til det.
I sidste ende, så får vi så vores destillat i vores koniske kolbe, som vi så skal bruge til 3 yderligere forsøg. En af forsøgene, det er en 2,4 DNPH-test. Et andet forsøg, det er en feelingstest, og det sidste er en tolerance-test. De her tests skal selvfølgelig hjælpe med at finde ud af, om vi har enten propan 1 eller propan 2. Under forsøgene, der er der selvfølgelig altid der omhandler R- og S-sætninger. Det lyder meget kompliceret, men det står faktisk bare for risiko- og sikkerhedssætninger. Det vil sige, hvilken risiko er der for, at vi får nogle af stofferne ned på huden. Og sikkerheden, det er, at ligesom, hvor skal vi opbevare stofferne henne. Under forsøgene vil det være en god idé at selvfølgelig have sikkerhedsbriller på, måske også handsker, men jeg vil anbefale handsker, da vi for eksempel i vores tolerance-test har at gøre med en 2-molær opløsning af natriumhydroxid, som er ætsende. Derfor er det altid vigtigt, når man enten har med syre eller base at gøre, at det er altid vigtigt, at man har sikkerhedsbriller på. Det kommer så an på koncentrationen, om det nu er nødvendigt at have sikkerhedshandsker på. Observationer. Vi har vores observationer her til højre. Først har vi vores 2,4 DNPH-test, som så laver et orange bundfald, som vi ser her. Det vil sige, at vi har vores reaktion her, så har vi det orange bundfald, som også ser på siderne. Det orange bundfald skal så sorteres, eller derefter skal vi bruge en trakt med noget filterpapir, så vi kan få det her bundfald ud, og det skal så opvarmes, som jeg fortæller om senere. Så har vi også lavet en feelingstest med en feelings, altså med vores destillat og en feelings A og feelings B prøve. Feelings A, den har farven blå, og feelings B, den har en neutral farve. Så derfor vil vores destillat blive blå, det vil sige, men før en positiv feelingstest den opstår, så skal der dannes et rødt bundfald for neden. Det er der så ikke. Her er det så et billede til allersidst, det vil sige, at vi kan se, at den blå farve, den er blevet holdt konstant under hele forsøget, det vil sige, at der ikke rigtig er sket noget. Det vil sige, at feelingstesten den er negativ og ikke positiv. Så er der også det, der hedder en tolerance-test. Den har jeg desværre ikke nogen billeder af, men en feelingstest og en tolerance-test hører lidt sammen. Det vil sige, at hvis den ene er positiv, så burde den anden i hvert fald også være positiv. Hvis den anden ikke er positiv, så er der noget galt med forsøget. En tolerance-test, den vil danne, en positiv tolerance-test vil danne et sølvlag på indersiden af vores reagensglas. Da vores feelingstest er negativ, så burde vores tolerance-test også være negativ, og det var den også. Det vil sige, at der blev ikke rigtig dannet noget sølv på indersiden af glasset. Nu går vi så videre til vores analyse ved en 2,4 DNPH-test. Vi har enten vores propan 1-ol eller vores propan 2-ol, vores primære og vores sekundære alkohol. De bliver så blandet med en Beckmann-opløsning og bliver enten til en keton eller et aldehyd. Ja, og både en keton og en aldehyd kan reagere med det, der hedder en 2,4 DNPH-test. Det vil sige, at der sker faktisk en koncentrationsreaktion med en carbonylgruppe. Og en carbonylgruppe, det er et C, som har en dobbeltbinding til O. Og som vi så tidligere, går lige tilbage til vores teori, der kan vi se, at både vores aldehyd har en dobbeltbinding til et O, og det har vores keton også. Det har også et dobbeltbinding til O. Ja. Det der så sker, det er, at man har det, der hedder en hydrazon, som så reagerer. Det kaldes så en kondensationsreaktion. Godt. Og danner så i sidste ende et stof. Det der sker, det er, at vi har selvfølgelig vores C her, som kendetegner vores tidligere gruppe. Den kommer så et dobbeltbinding til nitrogen i stedet for. Og så har vi vores to alkylgrupper, R1 og R2. Da vores aldehyd og vores keton ikke er ens, så har alkylgrupperne selvfølgelig to forskellige kæder. Altså det er to forskellige kæder, og derfor vil det have to forskellige smeltepunkter, når man varmer det op. Vi har desværre ikke noget resultat for vores forsøg, om det er altså vores orange masse, da vi ikke kunne, der på grund af tiden
så havde vi desværre ikke tid nok til at få det opvarmet. Men i hvert fald, når en aldehyd reagerer med det her, med det hydrazonen, og danner det endelige stof, så har det en smeltepunkt på 150 grader Celsius, og det ses selvfølgelig i databogen side 116 og 117. Og ketonen, som reagerer, har et smeltepunkt på 126 grader Celsius. Ja. Så ud fra den første analyse kan vi ikke bestemme, om vi har et aldehyd eller keton på grund af en fejl i forsøget. Ja, sådan er det. Så går vi videre til vores felingstest. En felingstest kan kun reagere med et aldehyd. Ja, og her ser vi aldehyd, det vil sige, at vi har rigtig vores, det kan man så ikke se, vi har vores C-atom, dobbeltbinding til O og R. Og så har vi rigtig vores H hernede. Den reagerer så i felingstesten og danner vores carboxylsyre med dobbeltbinding til O og en binding til en OH-gruppe. Og danner så også stoffet dikobreoxid og plus noget vand. Det der sker, det er, at felingstesten, vi ser, at felings A er blå, og når man så blander det med felings B, samtidig med vores destillat, så danner det så det her dikobreoxid, som har en rød farve. Det vil sige, at der skal ske et farveskift fra blå til rød, og som vi så tidligere i vores observationer, så er der ikke sket nogen farveændring. Det vil sige, at vi kan konkludere, at vi har et propan 2O at gøre med. I vores næste, det er en tolerance-test. Forsøgsopstillingen her er en minimalistisk udgave af, hvad der rigtig sker i en tolerance-test. Vi har vores aldehyd, som vi ser med vores, igen er det kun et aldehyd, der kan reagere i en tolerance-test, da man har brug for den her binding til H'et, som den så ikke har, som en keton ikke har. Vi har i stedet for stoffet her, som er noget sølv, lige meget. I stedet for, der bruger vi sølvnitrat, samt en blanding af noget natriumhydroxid. Sølvnitrat og natriumhydroxid, det vil så danne et bundfald, som vi så opløser med noget NH3. Det vil sige, at det bliver faktisk i sidste ende til det her stof. Ja. Det vil sige, at vi har vores aldehyd, og så får vi stoffet her, og det sker så en reaktion under, og det bliver så derefter til det her stof, som så bare er en oxidation igen af stoffet, og danner vores carboxyl, det er så ikke nogen carboxylsyre her, men det er så et andet stof, og det danner så også et fast stof af sølv. Det vil sige, som jeg sagde tidligere, så vil der ske, at på indersiden af glasset vil der dannes et sølvlag. Det skete der så ikke, og det er kun aldehyd, og det vil sige, at vi har ikke et aldehyd, det vil sige, at vi har en keton i stedet for, og vi kan så konkludere, at vi har propan 2O igen. Ja, konklusion. Med de forskellige analyser kan jeg konkludere, at vi har alkoholet propan 2O, da der både var en negativ test i en felingstest og en tolerance-test. Hvis vi så skulle have haft vores første test med en 2,4, det er en pH-test, så skulle vi have haft et smeltepunkt på, et smeltepunkt på 126 grader Celsius, da vi har propanol, og det så bliver oxideret til en keton. Ja. Ellers så har vi lært om oxidation af alkoholer, og vi har opfyldt formålet med forsøget. Det er at gennemføre en oxidationsreaktion på en udleveret alkohol. Det startede med vores Beckmanns prøve. Derefter har vi lavet nogle kvalitative analyser, som enten karakteriserer, om det er en primær eller en sekundær alkohol. Og ud fra vores analyse, så har vi så fundet ud af, at det er et sekundær alkohol, propan 2O, at vi har med at gøre. Det var det.